så begynder vi at grine. Bedste venner. Vi er lille nær for venner. Lejen, den går aldrig i stå. Bedste venner. Nu har han skrevet. Ej, jeg vil godt lade være. Så er det min seng, eller er det din seng, var? Lækkert. Numsekontakt. Den der kan jeg godt skrue lige op. Ej, det er rigtig godt. Hold du din skulder kvæler. Men jeg vil gerne lige følge med i den der samtale. Vi i bilen. Kursen er lagt, vi kører lille nattestilen. Så er det sagt. Vi skal ud og se på dyr og på, hvordan det kan være. Nu har Nikolaj slået 2 bær. Nu er vi i cruiser. Suser afsted i en sart fart. Se på dyr på, hvordan det kan være. De er så seje, måske der er noget, de kan lære. Vi kører ind til vejen, eller tager en, der kan stoppe 2 nærklinge venner. Yeah! Nu går du seriøst ned, jeg mener. Jamen, så Victoria. Ej, jeg har fået det, du har den fanden op! Jeg har fået gulvet. Au, Freja, vil du gå? Freja, jeg er på besøg. Freja, der skal tisse. Jeg står der bare, der er min yndlingssang, den der. Også min. Jeg har sagt lidt okay. Ja. Nu skruer den. Au. Okay, det er dit eget valg. Jeg tisser bare på dig, så det var det. Jeg har ikke med at sige her. Ej, Freja! Ej, undskyld. Jeg vil godt lade være. Vi ses. Ej, jeg skal sige det. Freja G. House. Kan jeg please get til? Så er det op i nu. Freja, vil du godt lade mig være? Så er det bare op. Freja, lad mig være. Freja, lad mig nu være! Ikke mere, Freja. Ikke mere. Overhovedet. Traveling UK. Freja, vil du godt lade mig være i 2 sekunder? Det kan ikke være rigtigt, at et menneske kan opleve sig frygteligt. Ej, no! Tror du, at jeg kommer til at bruge noget. Jeg tror, vi tager den en gang til.
Nørd ud. Wow, den er god. Prøv, jeg vil ikke godt slappe af. Start med 10. Lad os gå, Nalla. Og så var tvinset i håret, jeg er ligeglad. Sammen, please! Til os sin evig hasselnød. Et år skal komme, et år skal forbi passere, men det vil jeg er ikke. Men nej. Jeg tror bare, vi skal på her. Super. Hvor er de der skål? Ej, men det. Just can't sleep tonight. Knowing that things ain't right. Sour cream and onion too. It's in the papers, it's on the TV, it's everywhere that I go. Children are crying, soldiers are dying. Some people don't have a home, but I know there's sunshine.